Hej og velkommen tilbage til en ny video. Inden jeg skulle ud og lave lidt ekstra dæktest i morgen, så havde jeg tænkt mig at arbejde lidt på min basecamp i aften. Med nogle af de opgraderinger, som I har gået og tænkt på, at jeg synes, den lige skal have her i første omgang. Udover dækken her, man siger, dækken det hjalp jo en hel del, som I kan se i billedet, men der var nogle andre problemer, vi lige løb ind i. Så dem vil jeg egentlig prøve at se, om jeg lige kan få styr på her til aften. Og modificere nogle ting, altså, og se om vi ikke kan få den til at performe lidt bedre, uden at skal hælde alle mulige ting i den. Og når jeg siger det, så er det helt klart kofingeren her i bag, jeg snakker om. Den skal vi have hævet, og vi skal have den ind til karossen, for at give en bedre, det der hedder approach angle, eller departure angle er det. Approach angle, det er foran her, men vi skal også have en departure angle her bag til, som er god. Altså, vi hang alle sammen på den her kofanger, så der skal lige modificeres noget, og jeg har lige kigget på nogle ting, og der har jeg en rigtig god idé til. Så skal vi lige klippe den her til her. Det er den, jeg går på hele tiden, hver gang, når vi kører, så der tager jeg lige et stykke af og lige klipper ind der. Og så burde det have løst det. Jeg har ikke gået på hernede bag til endnu faktisk, og heller ikke her om foran, så indtil videre, så tænker jeg ikke rigtigt, jeg vil gør noget ud af det, og så tænker jeg en anden billig modificering, som egentlig heller ikke koster noget, vi skal have kigget på. De her battery trays, altså hvor batterien til at sidde. Og specielt fordi, at jeg bruger de små batterier. Det tror jeg stort set de fleste gør i dag. De fleste bruger 60L. Så jeg skal afmontere de her to, og så skal jeg sætte noget på her. Jeg tænker egentlig, at det bare se om jeg kan skrue i de to, der er her. Jeg ved, der er nogen, der modificerer den for at få den længere ned og længere ind. Men i den her omgang, der er det egentlig bare nogle små, lette modificeringer, vi kan lave, så den skal deroppe og sidde. Så sætter jeg lige serven på heroppe til min vens, lige for at få lidt vægt foran. Jeg snakker om, vi mangler lige lidt vægt heroppe foran til. Så den sætter jeg lige deroppe. Og så har jeg ikke helt besluttet nu, om den her nu ryger i aften, eller hvad den gør. Nu vil jeg se, hvor lang tid det tager, min ESC her. Og fordi der er ikke nogen on-off-bed på, så har den spist ind med batterier. Det kørsel, vi lavede her den anden dag, det var efter arbejde, vi lavede det. Og så har man nogle gange lidt travlt på sådan en hverdag, og skal hjem og lave aftensmad mellem andre ting. Så havde jeg egentlig glemt at få batteriet ud af bilen, hvilket har gjort, at det 60L's batteri, det er dødt. Nogle gange kan man være heldig og få det til at køre igen, lige ved at lade det som en nem, men der vil jeg ikke til, så det har nok kostet mig et batteri, fordi jeg ikke lige har fået taget det ud. Ja. Så den der, hvis vi har tid, så kan det godt være, at jeg smider mit ISDT-sæt i, og så får den anden motor i. Det var i hvert fald det, jeg oplevede. Jeg synes, det var rigtig svært, specielt når den kom under pres, der er ude at køre nu her, og jeg skulle bruge noget hjælp fra ESC'en, altså throttle controlen, at jeg skulle stille roligt kunne lænde mig afsted, så dyrkede den rigtig meget. Og nogle gange så kørte den meget, meget stille, og så begyndte at dreje lidt andre ting, så gik den i stå, og så er det svært lige at finde det punkt, der fik den til at køre igen. Så hvis jeg får tid, så tror jeg altså også, at ESC og motor her ryger til aften. Ja, så indtil videre, så er det i hvert fald lige de modifikationer, vi snakker om, og jeg fandt lige sådan et færdigt her. Jeg synes egentlig, den sidder lidt, nu vi skal have spændt foran. Så synes jeg, den har lidt en tam udgang herop til vores spil, til snoren. Og der er to huller der, så jeg tænker egentlig lige måske at smide sådan en færdigt her på. Jeg tror ikke, det gør så meget. Jeg havde tænkt, om det kunne gøre noget for, når man kører hen til nogle ting, at det er træls, at den ikke er helt glat her, men har jo også de her to herude til vores krog her. Så den her kommer på, det gør nok ikke den store forskel. Så tror jeg så også lige, vi smider på i et eller andet. Ja, så det er der, vi er. Så hvis vi starter med det, som jeg for Sulands, det tror jeg lige, vi skal huske med. Lys. Og det er faktisk en af grundene til, at jeg gerne vil have lys på, det er, at hvis man glemmer at tage batteriet ud, så kan man se, at der er lys på. Men det kan godt være lidt unødvendigt, nu ved jeg ikke, men det er, vi også lige kan få smidt lidt lys i den. Bare lige i hvert fald om igen, så for syns skyld.
Så til kofangeren her bag i. Hvad gør vi? Jeg ved, at at der er flere, der simpelthen bare har rykket den ind. Men jeg synes simpelthen, at vi skal have den op. Lidt ligesom jeg gør på min på min element. Og til det, der har jeg været så heldig. Jeg havde ikke nogen element bag til, den har nok passet hertil. Og den har den gået lige på, så man kan ikke dreje den. Men jeg fandt lige sådan et par stykker her. Det er faktisk sådan nogle bumper mounts til en TX4. Og som I kan se, så er den i fronten, der er en, den går en del ned. Og den i bag går ikke så meget ned. Hvis man vender dem om, så kan man alligevel få hævet sin bumper en hel del. Og der tænker jeg egentlig, at jeg vil se, om jeg ikke kan få den her til at passe her ind i. Og når man tager den her af, så passer det faktisk. Den har lige den bredde, den skal have til at gå over her. Det eneste problem det er, at det her, simpelthen for en test for det her, det er lidt tykkere, det der for axel, så det har jeg gjort, jeg har lige drimlet det, så den faktisk kan gå her ind i. Så det starter vi lige med. Så. Og så siden her. Sådan der. Og det sidder lige med sådan ligesom to tapper, altså man skal lige volte lidt fra hinanden, så kan man lige glide den ud. Og så har vi kofangeren med holderen herude. Så det vi lige gør, det er, at der sidder sådan nogle små skruer ind her. De ser sådan der ud. Så vi kan få den til at stille fokus. Det kan vi ikke rigtig. Ja, I kan se den der. Og sådan der. Så det er den her fra Axial af. Så vi kan få den til at... Det vil ikke rigtig være at stille fokus. Det vil den ikke. Ja. Der kan I se den. Så den skal af. Og så har jeg taget den her fra Traxxas. Og den kan lige gå ind her. Sådan der. Så kan I se der. Og den kan lige klæde ind her. Sådan der. Så har vi fået monteret fangeren i banen noget højere, end det den har været før. Så nu flugter undersiden af kofangeren her med vores rails. Så passer det ikke godt sammen. Sådan der. Så, og så jeg har tilpasset den, så det er egentlig bare lige at skrue den i. Sådan der. Sådan. Og så tager vi den anden side. Sådan der. Så har vi fået hævet kofangeren en hel del bag til. Så den får en helt anden approach angle, end det den havde før. Om det er nok, det er svært at sige. Jeg ved, at nogen der også har fjernet dem her bagpå, for at de heller ikke skal hænge fast. Så det kan godt være, at det bliver næste skridt. Men nu har vi fået den her op, hvor vi gerne vil have den, så kommer næste issue faktisk. Det er at få vores body her til at passe, fordi det vi kan se nu, når vi lige sætter den på her, ja, den passer overhovedet ikke. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal have taget lidt af vores kofanger her, så den passer med skærmen, og så bagefter skal vi klippe et stykke af hernede. Så det er det, vi vil starte med. Det er lige at få sat dem her af, så de passer.
Og det gør jeg lige med min dremel og med en skæreskive, så vi har den rigtige længde på dem. Ja, så er jeg lige ude og dremle i min kofanger. Sådan der. Så den har fået mere clearance der bag til. Og så skal vi lige have karossen på igen her. Det ser helt fornuftigt ud. Så det vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have klippet noget af bunden her hele vejen hen, for at se, hvor meget det er. Vi skal ned og... Vi skal lige være helt ned til det ud til, så... Vi kan godt starte med at lige klippe et godt stykke af der. Så det går jeg også lige ud og gør nu. Og så kan jeg se her, det var resultatet. Og til at klippe med, der brugte jeg sådan en... Almindelig sagt, så købte vi en RC-butik. Den koster ikke så mange penge, og jeg tror faktisk, at jeg har haft den her i 6-8 år nu, faktisk. Og den klipper stadigvæk lige godt. Den har en lille smule curve heroppe foran, som gør det relativt nemt at klippe. Og da jeg gik i gang med at klippe det, det kan godt være sådan lidt svært. Hvor starter man hen, og hvordan gør man? Og der findes ikke rigtig nogen direkte opskrift på det altid. Så her med sådan en her, jamen der starter jeg med at klippe først et stort stykke, så vidste jeg, at jeg nogenlunde. Så kunne jeg se, at jeg havde ramt lidt skæv hernede til, man kan se, at den er gået lidt nedad der. Jamen, så klippede jeg en stykke mere her, der var lidt tyndere der, og lidt større herude. Og så ramte jeg egentlig det der. Og så tog jeg lige det sidste stykke, det der stykke, fordi man kan se her, at kofangeren giver sig lige der, så jeg skulle lige have det der med. Så det tog jeg lige der, og så har jeg lige stemmelen til lige at få det sidste gjort pænt der. Ja, så det er egentlig der, det er landet. Jeg synes egentlig, det er landet okay. Jeg har fået væsentligt højere departure angle her bagpå. Ja, så den er kommet noget højere op, så det er perfekt. Så det må vi ud og prøve at se næste gang, hvor godt det virker. Helt klart mere her bag til, så... Så vi ser, om de her de skal af næste gang. Så det var kofangeren. Så nu har vi fået hævet kofangeren bag til, og som sagt, så brugte jeg sådan holder der fra en Traxxas. Og det der så bliver næste problem med den, det er jo selvfølgelig at få skruet den her fast på her, fordi at hullerne hernede, de passer højst sandsynligt ikke. Og så gør de alligevel. Det var egentlig meget heldigt, at... passe i. Lad os prøve at se, om vi ikke kan få den til at gå i. Jeg ved i hvert fald, at nogen af de andre, jeg tror, det er det Elements del af den her, der passer hullerne ikke helt i, eller til at passe her. Så. Der. Og jeg bruger egentlig bare de samme, som jeg tog af, da jeg startede med de her pins her fra axlen af, og skrue fast her i min TRX4 bumper mount. Sådan. Så er den monteret og klar til kørsel. Yes. Så skal vi til i gang med næste skridt. Og det bliver, at vi skal have taget de her to af, og så skal vi finde ud af, hvad for en af dem vi skal have til at sidde heroppe. Ja, så jeg starter lige med at tage den her battery strap af. Den kommer jeg nok til, hvor jeg har alle mine batterier, de har faktisk velcro på sig. Så jeg kunne egentlig bare sætte noget velcro på den her og sætte heroppe, men jeg tror lige, jeg laver den, så I stadig kan se, hvad man kan bruge dem her. Men så skal vi til at have dem her ud. Det var den ene. Og det var den anden. Så jeg kan få den til at passe. Sådan der. Whoopsie. Det var en battery mount. Så er den af.
Jeg tror, den her, den har nok to skruer, nu må vi se. Eller to sæt skruer. Både to ovenpå og to nedenunder. Nu prøver vi lige først at tage de øverste her og se, om de ikke... Man kan også, hvis man køber meget små og lette batterier, og man gerne vil beholde sin AC af det her, og så kunne man godt have et batteri her over AC'en her, for at have lige vægtfordeling. Men min plan er egentlig at lægge så meget af det her op som overhovedet muligt, for at skabe noget tyngde her, for det synes jeg mangler. Så både batteri og AC og servospil herop, så jeg får noget tyngde op foran. Og så må vi se, om der skal noget brass på senere for at give det sidste. Det ved jeg ikke helt, men nu prøver vi først at flytte det op og se, hvordan det tager sig ud. Og så er planen også, hvis det skal ende med, at det her også bliver en competition bil, jamen så er det ikke sikkert, at der er plads til de her sliders på siden, så der sidder det helt typisk sådan heroppe af sted måske. Ja, lad os få den af, og lad os se, hvad vi kan gøre med den. Upsi. Det var en mere. Og så sidder der en bracket der en slags, så det er højst sandsynligt de to skruer, der sidder herunder. Så. Upti. Sådan der. Det var holderen til den her. Så den har sikkert sat sådan her. Yes. Så, fordi jeg har sådan nogle skruer her. Sådan, hvis I er nye, hvis I er lidt ældre, så har jeg sikkert hav af dem her. Men det er bare med at gemme alle sådan nogle skruer her. Det kan man sikkert altid bruge til en anden i et andet tidspunkt. Sådan der. Så var den af her. Og jeg synes egentlig, at få bilen til at se lidt lettere ud. Og så må vi se, så om vi skal have den her, om den kan passe her et andet sted. Ja. Det ser ud til, at den kunne sidde sådan der. Så spørgsmålet er... om vi bare skal... Jeg tænker egentlig, at vi tager de her af. De her af. Og så kan vi bruge det hul her til at mount der, og så et stykke velcro på der. Har vi en fin battery tray her, som hvis vi kigger her, så det er sådan lige med nød og næppe, vi nok kan få den skruet på der. Se om der skal noget modifikation til, for den kan det. Ja. Ja, den skal vende sådan der. Nå, vi må lige prøve at se, om vi kan få den skruet på, eller om vi skal til at lave nogle nye huller. Det ville være lækkert, hvis det lige passede lidt sammen. Så. Så.
super elegant, det her. Men den, den sidder der. Og den vinkler en lille bitte smule, så man kan se, det er ikke meget. Men jeg er ikke sådan super tilfreds med den der. Men hvis vi skal gøre det nemt og billigt, så er det der, den lige kommer til at sidde første omgang. Og så må vi se, hvor godt den virker. Der. Jeg sætter lige et stykke velcro på her, så at, at jeg kan holde batteriet. Jeg putter også velcro-strappen henover der. Men der burde være fint nok plads til et batteri. Jeg finder lige batteriet, så ser vi, om det kan sidde der. 60 batteri. Den kan lige nøjagtigt være der. Lige så lige. Det er det største batteri, jeg kører med, det der. Og som du kan se, så har jeg lidt bløde velcro her. Så har jeg noget ekstra velcro her. Så jeg tror lige, jeg tager et stykke velcro her. Og sætter på der. Og så kører vi velcro-strappen omkring også. Så render batteriet i hvert fald ingen steder lige til at starte med. Om det bliver den endelige batteriløsning, det er ikke helt gennemskuet lige nu. Den virker til at sidde egentlig okay. Jeg ved både på min Axial SX10-1'eren og på turen, jamen der lavede vi nogenlunde de lignende løsninger på dem hen ad vejen. Ja. Så. Sådan der. Så rammer den faktisk ingen vegne. Jeg sætter den her på alligevel og værker det. Jeg har set en, der har lavet en løsning, hvor batteriet ligger heroppe foran. Men der vil jeg egentlig gerne have min rinse til at sidde, så det bliver også lige der til at starte med, den kommer til at sidde. Og så må vi lige se på, om det kan gøre det. Umiddelbart så tror jeg faktisk ikke, vi kunne vinkle den længere ned, for så kommer vi i kambolage herinde med vores aksel. Så umiddelbart så tænker jeg, det er måske det laveste, vi kan komme ned med den. Så det er egentlig også okay. Man kunne lige overveje at lige tage lidt af hjørnerne der, så den kommer til at ligge lidt mere ned. Det kunne vi godt lige gøre med drimmemaskinen, lige at drimme hjørnerne af der. Det gør jeg lige. Ja, som man kan se her, så brugte jeg lige drimmen og fik skåret de her hjørner lige af. Man kan sammenligne med den her, og man kan se, at der er simpelthen taget hele vejen her ind til og skåret op. Sådan der. Så burde den passe en lille bitte smule bedre. Nu prøver vi lige at se. Sådan der. Perfekt. Og den går lige nøjagtigt fri af aksel og det hele. Så der har vi batteriet til at sidde. Sådan der. Og jeg har velcro på. Så sætter der også strømmen der på. Så skal andre batterier i. Og så har jeg taget de her af til at holde på batterierne. Og den store batteriplade her bagpå, den har jeg også taget af. Sådan der. Så senere begynder vi allerede og strømligner bilen meget, meget mere allerede. Yes. Ja, så nu har vi egentlig fået optimeret det, jeg egentlig gerne vil have optimeret her i hvert fald. Og inden vi går i gang med at sætte min servo på til servospil, så den der, så sidder lige en anden færdig på.
Der er jo lidt udfordret nu i forhold til servospil, det er, jeg har ikke rigtig noget snør til den, så jeg sætter den egentlig bare på, tror jeg, sætter den til, uden at sætte snøren i den. Men her er min færdigt, og så fandt jeg lige sådan nogle små skruer her, jeg havde til den, og så er det egentlig bare at krydse fingre for, at den passer i de her huller. Hvilket jeg tænker, den gør med lidt god vilje, så får vi den passet til her. Den her med. Sådan der. Så fik vi en færdig på foran. Kan jo altid tage den af, hvis jeg synes, at den kommer til at gå imod. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg beholder den her kofanger. Jeg er ikke sådan helt vild med de her bløde kofanger endnu. Men det kan være, det hjælper nu, hvor jeg får dem tilpasset lidt. Så yes. Det var det. Jamen, så blev det tid til min spilserve. Og jeg har serven her. Jeg har en trumle til den her. Og så har jeg noget snor her, jeg skal have rullet på den. Det er noget nyt snor, jeg har fået af en makker ude at køre med. For det andet, jeg havde, det blev ved med at springe. Jeg havde sådan noget andet fiskesnør på, som egentlig synes, jeg var rigtig godt. Men da jeg nu har haft omkring nogle træer nogle gange, så blev det simpelthen slidt i stykker. Så nu prøver jeg mig med det her, og så ser vi, hvordan det klarer sig. Og det vi skal bruge herfra, det er selvfølgelig spolen her, som skal på den her. Der. Og så det jeg bruger med, det er typisk krogen her. Og det er egentlig bare det. Det her vejer her, det er sjældent super godt at bruge, som fordi det bliver ved med at være rundt, og det er bare rigtig træls at arbejde med sådan generelt det her vejer her. Så det tror jeg, vi gør. Så. Og det, vi starter med, når man gør det her, det er, at jeg så min sidste gang, jeg lavede den sidste video. Der satte jeg det igennem det her, og så lavede jeg mudder på den anden side. Man kan også gøre det, at nu skal jeg lige have det rigtigt ud, så det ikke filter. Man kan som regel bare være heldig, hvis man kører den igennem her. Så man ikke kan få noget på den anden side her. Sådan der. Så hvis jeg sådan nogen går lige igennem der, så kan man gøre det. Så man tager sin skrue her. Den her. Og bare sætter ned midt i her. Og skruer den fast. Det fungerer også ganske udmærket for det meste. Så det tror jeg faktisk, at jeg prøver den her gang. Og se og bare skrue den. Som I kan se der, så skruen der, den dækker simpelthen snøren herinde. Så det burde egentlig være fint at sætte det på. Så er den skruet på. Masser af snøre. Så jeg tager lige og klipper den af. Sådan der. Så har jeg ekstra snør. Ryger i værktøjskassen. Og så binder jeg lige en løkke på det her.
så jeg kan skrue min krog på. Men inden jeg gør det, så vil jeg egentlig lige få den monteret herop på bilen. Ja, nu har jeg, når vi nu skal den have på her, så er der nogle flere overvejelser, man skal gøre sig. Og min plan var egentlig, som I kan høre fra starten af, måske lige at sætte den her over i den højre side for at lave lige vægtfordeling. Men så hører lige min Mamba frem her, min Mamba X, som jeg tænker med tiden skal i bilen her, for at se, hvordan man kunne få undgå, at den skal herned og sidde og lave lidt skæv vægtfordeling. Jamen så vil jeg egentlig gerne have den op foran og sidde, og så kommer jeg til at kigge på, at jeg synes, den sidder rimelig dårligt her, men vil måske passe rigtig fint ind her. Så vil jeg egentlig skulle have min servovens hernede at sidde. Og som man kan se, så giver det egentlig en umiddelbart en rigtig god fordeling heroppe foran. En af grundene til, jeg i hvert fald også tænker, at det kunne være, at den skal sidde hernede, det er, at når jeg sætter den heroppe på, så kan det være rigtig svært at få plads til både vinsen her, og hvis man kigger herunder, panhardbaren, fordi den går mod den der. Så hvis man gerne vil have vinsen til at sidde op, så skal den hæves en hel del for at få den til at passe, eller man skal have simpelthen på en eller anden måde have den vendt om, men det bliver også noget jøl, eller så skal den sidde på element, der sidder den nogle gange sådan her. Det er der slet ikke plads til. Så det bliver nok, eller det bliver, at den kommer til at sidde hernede, min servovens, hvis der er plads til min Mamba her, eller min anden ESC heroppe også. Så det der, den blev monteret, min servovens. Ja, men jeg fik sat servovensen på her. Det er en 360 grader servo fra HRC, og som man lige kan se heroppe, så har jeg der har jeg tromlen der, og den klæder rigtig fint det, den skal klæde. Så den sidder der, hvor den skal. Der har den gået her. Basecam er jo en 3-kanals, som udgangspunkt så er sat den bare i kanal 3, og så har man knappen her. Det kan sådan ikke være nemmere. Voldsomt imponeret, hvor nemt det er at gå til med sådan 360 graders save der. Ja, så det er jo lige til at sætte på. Så nu er der spil på. Jeg skal lige kigge lidt på det her nede. Man kan lige se herinde, hvor kablet går. Det går sådan lige fri af den her nede. Men det rammer kun lige halvdelen af min spole herinde, så måske man lige skal lave en eller anden ting hernede for at gøre, at kablet kan forbedre adgang til spolen hernede. Man lige kan se det her ind. Ja, det finder jeg ud af. Nu sidder den i hvert fald på, hvor den virker. Så det er egentlig bare at få det til at fungere. Sådan der. Så sidder den på der. Sådan, så render den ingen steder. Ja, men så kom vi til motor og ESC. Jeg er noget dertil, at jeg tænker egentlig, at jeg gerne vil have det her ud. Jeg synes virkelig, det var svært. Nogle gange, når den var under belastning og styrer den, jeg kan mærke, at den mere, hvor batteriet også foran der er, så der er meget mere vægt heroppe også. Så der bliver mere stress på nogle af de her ting. Så jeg tænker egentlig, at jeg gerne vil have det her ud nu og har sat et andet system i, og i første omgang så vil jeg prøve at sætte det her i mit budget brushed set i, og jeg føler det virkelig, at der er en god control, men jeg er lidt spændt på, hvordan den fungerer sammen med den fjernbetjening, jeg følger med, men jeg synes sådan i tanker om at forsøge at holde det inden for et relativt godt budget, jamen så tænker jeg egentlig og sætte det her i og prøve at køre med det.
Jeg vil ikke bruge så meget tid på at vise, hvordan jeg sætter det i på. Det synes jeg, der er masser af film af. Så lige nu, så hiver jeg lige sættet ud. Ja, så er jeg ved at have den skilt af i atomer. Og jeg tog gearkassen ud. Det er simpelthen det nemmeste, for den vender sådan her. Det er simpelthen ikke til at komme til herinde. Så det er fire skruer, der sidder her. Det er 4-1 skruer, der sidder der. Det har der været lidt udfordringer med på de gamle biler. Fordi der er forskellige skruer her, så kommer man til at skrue for langt. Så det er ret nemt. Så det er nemt at tage den ud. Og der var faktisk en del sand herinde også. Jeg har ikke kørt super meget. Jeg kørte lidt i sand, men der var faktisk en hel del sand inde i det her også. Så jeg gør den lige ren. Og så vil jeg lige mærke, selve gearkassen her, den kører bare virkelig lækkert. Det må man sige. Det er et skøn gearkasse. Og så sad der den her 14-tands på. Og den tænker jeg egentlig, jeg vil sætte på herover også. På min 12T Crawlmaster Sport. Og jeg vil sige, lige da jeg skilte det her af, så det sad virkelig skruet godt sammen her på aksjerne. Der virkelig lidt vold til for at få den af, og for at få pinionen her af motoren der, og nødt til at vente den skruetrækker, så man tvinger den af. Så det er skruet godt sammen. Ja. Så det jeg gør nu, det er selvfølgelig at sætte motoren tilbage på gearkassen, for at spænde gearkassen fast hernede igen i bunden. Og der skal man huske, når man samler de her aksler her, i forhold til akslen hernede, så kan man se, det er som om, at den bøjer den vej rundt der, kan bøje den vej rundt der. Og der, jeg kan ikke huske det, men jeg så det i en eller anden vejledning engang, at der er det altså vigtigt at få dem der til at stå modsat hinanden, når man samler det igen. Så hvis den står sådan heroppe, så den der modtager den dernede, den skal stå sådan der, en halv omgang modsat hinanden. Fordi så understøtter de hinanden bedst muligt med at kan dreje. Så det skal man lige være sikker på, at den anden står der, så nede den anden aksel skal den stå sådan der. Yes, men jeg vil sætte motoren på her igen og få sat kobberet på og få det samlet igen, så vi er klar til at køre. Sådan, så fik jeg sat et andet motorsæt i. Og som I kan se, så har jeg lagt det sen heroppe foran. Kablerne de kunne lige nøjagtigt nå op til. Der er blevet lidt mere ryddeligt her i forhold til diverse kabler. Nu har jeg fået lidt flere kabler at holde styr på, men de løber sådan rimelig lige, så lidt et par strips på, så sidder det som det skal. Så det er egentlig ret godt tilfreds med. Så nu skal jeg lige have sat et batteri til, og så skal jeg lige have kalibreret det, så det passer. Og så må vi lige prøve og se, hvordan det kører. Hvis jeg har fulgt med i min bivål, så vil I kunne se, at de ændringer eller de modifikationer, jeg lige har lavet her, noget lige at kunne komme ud og teste lidt i dag. Egentlig så skulle jeg ud og lave nogle dæktest, men den bil gik i stykker, og så havde jeg basecampen her med som reservebil. Så i stedet for, så blev det en del kørsel med basecampen her i stedet for. Det vil sige, at jeg fik lige prøvet nogle af de ting af, jeg har lavet der i går. Og der er nogle ting, som fungerer rigtig godt. Generelt så kørte bilen bare mega godt, men så er der også nogle ting, vi er sådan nødt til lige at justere lidt på. Og sådan er det jo tit, når man marker med sin bil her, det er, at man forsøger at lave nogle ændringer, nogle modifikationer, og prøver at opgradere på nogle ting, og så prøver man det af, og så nogle gange fungerer det rigtig godt, nogle gange fungerer det okay, andre gange så fungerer det ikke rigtigt. Så der er lige et par ting, jeg lige har fundet ud af, som egentlig ikke fungerer særlig godt. Så det tager vi lige kig på nu her. Så tager jeg lige toppen af her. Herover. Og så tager jeg lige min hjul af her. Jeg har lige givet min vask, fordi jeg har ude at køre. Det gør jeg nogle gange. Det er jo noget støvet. Ja. Så sidder vi tilbage med skelettet her. Og jeg putter min servo heroppe foran og sidde sammen med min ESC. Og det jeg fandt ud af, det er, at den her position til servovinsen, det fungerer ikke. Den bliver simpelthen for lav hernede i den spole, der sidder her, som hvor vi kører kald herind på. Så jeg er nødt til at skal have min servovinds monteret herop, så jeg lige får hævet spulen lidt, så den ruller rigtigt ind.
Men det gør så også, at den jeg egentlig havde gerne ville have min SE til at sidde her på grund af vægten, gør at jeg er nødt til at sætte den her ned på, på siden igen. Den vejer ikke super meget, så det er ikke det, der gør den store forskel. Men sådan ud fra princippet, så ville jeg nok egentlig gerne have haft den heroppe at sidde. Men nu kommer den altså hernede igen. Men det gør så, at jeg kan få min servovens heroppe. Og ellers så kørte det her motorsystem væsentligt bedre, end det originale, jeg har taget ud. Det er stadigvæk, vi snakker ikke Fusion godt, og jeg tænker med tiden, når vi kommer længere hen, jamen så kunne det godt være, der lander en Fusion i den her eller lignende. Men indtil videre, så gør ISTT'en, det gør det faktisk rigtig godt. Den har det power, den anden mangler, og vedholdenhed, og den har den opløsning, jeg skal til, altså den er nemmere at styre gassen på. Ja. Så det vi lige skal have gjort nu her, som det næste, det er, at vi lige skal have sat den der, sat vores ESC fast hernede, sat den der på, og så vil jeg egentlig gerne lige have sat noget lys på bilen, og så kan vi se, hvor vi ender hen. Jeg kunne godt tænke mig at få lagt de her støddæmmer ned, den går egentlig okay ned. Jeg kunne godt tænke mig at få en anden geometri på støddæmmer, men det tror jeg simpelthen, vi tager til den næste op. Nu skal vi først lige have det her til at fungere, og teste det af, når vi så synes, det fungerer. Jamen, så kan vi gå videre med de lidt større opgraderinger. Fordi så har vi egentlig gjort det, der giver god mening, sådan i forhold til ikke at spendere alt for mange penge på den. Men jeg hiver det her af. Så den der, så den røgen af, og det er da sådan lige lidt uheldigt nu, det er faktisk, at jeg skal have det her kabel hernede under, så jeg er nok nødt til sådan lige at starte fra begyndelsen, og så skal jeg lige have nogle kortere skruer på her, så det finder jeg lige. Sådan der, så fik jeg lige kørt det her fra, og så fik jeg lige fundet nogle lidt kortere skruer til at putte i her, så jeg gør ligesom sidst, jeg sørger lige for at få den her ud igen. Færdig den her. Og så skal vi lige have den her sat på her. Yes. Og det er selvfølgelig for at undgå, at vi kommer på panhardlinket. Sådan der. Der fungerer den faktisk fint. Og som man kan se herinde, så kan den her gå op og i, uden at gå på spolen. Det er det eneste sted, den kan sidde. Det man kunne overveje, det var måske at sætte den her over til den anden side, så det er sådan lidt mere ligeligt fordelt, men som man husker det, så kan det vist være rigtig svært at få plads. Det går vist okay. Lad os prøve at se, om vi kan få den til at give sig. Sådan der. Og der kan man se, hvis jeg sætter den herover til den højre side, så går den på. Så den skal sidde ind på midten. Det er det eneste, der er plads til den her med den her spule på. Så ved jeg, at der findes nogen, der laver de her servo winches, hvor selve spolen sidder inde i selve serven, og den kan måske bedre få held ved at sætte til derop. Men lige nøjagtigt den her, med den her spole på, jamen den kan kun sidde sådan her,
midt i. Og det er også okay. Det er fint nok. Så den kommer til at sidde der. Så sidder den fint på her. Og så går færdig den ud. Og den går lige ud, så vi kan få det lige på trumlen. Så det er perfekt. Så fik vi tilpasset spillet. Sådan der. Så har jeg lige fået sat ESC'en på herover. Den kom ikke helt til at sidde, som jeg havde planlagt det, men nu sidder den her. Med on-off-knappen her, og så kan strøm til batteriet der. Og saven her. Og det er egentlig det, jeg tænker, at jeg vil køre med indtil nu. Så kan jeg lige nævne af nogle ting. Jeg havde sådan nogle gummidutter her til at sætte på. Karossen skramler lidt, når den kører her på. Man kan godt putte sådan noget filter på karossen. Jeg havde lige sådan en gummidutter, jeg lige kunne tage på der. Så det tager lige støjen fra det af. Så har jeg også lige gjort det, at jeg har sat et magnet på bagsiden af karossen her. Så jeg kan have min bodyclips, de sidder der, når den ikke kører. Så det er sådan set der, vi er lige nu med... Med basecampen, jeg synes, det er et super fint udgangspunkt lige nu, i forhold til at få den til at køre bedre. Jeg vil sige, jeg kørte med den der her i dag, og den kørte virkelig, virkelig lækkert og afbalanceret. Så på den måde, så synes jeg virkelig, at min opgradering, de her virkede, som de skulle. Og det var rigtig fedt lige at få testet af med servovinsen, at det duer altså ikke, den kom hernede og sidder, den skal altså heroppe og sidder, og der sidder den også egentlig også ganske udmærket, så min ESC, den kom lige herned. Jeg ved ikke, hvad fremtiden er, at den her skal ikke sidde her i helt vildt længe, det er for at få prøvet det af, og den kører godt, men jeg skal helt sikkert også prøve at have noget brushless i. Så har vi stadigvæk, jeg tror min, nu kører drivlinjen fint. Jeg har god vægt heroppe, synes jeg, i forhold til batteriet og de to servo, der sidder heroppe foran. Så vil jeg sige, at næste gang, jeg skal opgradere, så bliver det hernede, jeg skal gøre noget. Og der var blandt de her nye, jeg viste dem flere gange, cylinderskiver med her, til at gøre det lidt mere hård bag til. Den er stadigvæk sådan lige blød nok, synes jeg. Den kører lidt for nemt, og den har lige et par gange ude at køre her i dag, men vi mærker, at der var en par gange som, at den kollapser lidt bag til lidt for hurtigt. Foran, der er den nok egentlig, som den skal være. Så det bliver nok næste plus, at når jeg putter de nye cylinderringe i støddæmperen der, så tænker jeg egentlig også, at jeg skal have prøvet at lagt dem lidt ned, ligesom vi gør med elementen. Og der har jeg de her andre shock keys, noget det her Artful Dodgers, et polsk fabrikant, som har lavet sådan nogle her. Og de er lidt nemmere at lege med, de sorte jeg havde. Man kan se, der er sådan aflange huller der. Så lidt nemmere at få den til at sidde, som man gerne vil have den. For jeg vil egentlig nok gerne beholde mere eller mindre den der ride height, den har nu. Men jeg kan godt tænke mig lidt anden geometri i forhold til, at jeg kan få den til at gå helt ned. Den kan ikke, jeg kan ikke få akslen helt heroppe nu. Jeg synes stadig, at jeg mangler det i forhold til at få lidt mere artikulation på. Så det tænker jeg, kan, hvis jeg får den der lidt længere ned og ligge. Ja, så egentlig det eneste, der mangler lige nu, for at jeg synes egentlig, jeg kan køre med den, det er lige at få skiftet dem her ud fra plastik til stål. Og så skal vi lige have lys i. Så det gør jeg lige her til sidst. Og lige for at nævne lyset der, så er jeg faktisk splejset min eget lys. Vi har bare splejset en enkelt rød i, sammen med de to hvide, der skal sidde foran. Og det var egentlig fordi, jeg havde en tanke om, at her bag til, fordi der ikke lavede huller til lys her, så ville jeg gerne have det røde hernede i. Og der er faktisk lavet et lille hul deroppe,
hvor jeg egentlig bare lige har udvidet en lille bitte smule, og så passer det røde lys dernede i. Altså der kommer et rødt lys derud, så det får jeg lige monteret. Og ellers så her fortsætter sidder lige sådan nogle holder her, man lige skruer fri, som holder på lyset herinde i. Så det klarer vi lige, tager det i 2 minutter. Jamen så fik jeg installeret lyset. Og som vi kan se her, så er de her body mounts, der er egentlig til den originale træer. Der kørte jeg lige kablet ind omkring her, lige for at styre det her, så det ikke er alle mulige steder. Og se på med en strips, og herned til. Og så kører det røde lys herned til, og lyser herinde. Så lige med, så kommer vi lidt strøm til, så man kan se det. Så strips det lidt overskydende, og så lavede jeg lige sådan nogle, fik lidt med at krølle sammen, så at kablerne ikke er for lange. Og så er den der, hvor jeg gerne vil have den. Så skal vi ikke prøve at sætte noget strøm på. Sådan der. Og så tænder jeg den lige. Sådan, det er den velkendte lyd. Og som man kan se, så er der lys foran, og jeg har lys her bag til. Sådan der. Og så må jeg sige, at jeg har brugt den her hele dagen i dag, og jeg er faktisk overrasket over, hvor godt den egentlig fungerer. Når jeg kigger på den, jamen, så lægger jeg egentlig ikke så meget mærke til, at det er ATR-fjernbetjening. Altså, det er ikke min normale DX5'er, jeg bruger. Så på den måde, så fungerer den bare rigtig godt. Hjulet her, den har stadig det her lækre nubret noget på, så det kan jeg godt lide bruge, når jeg kører med. Så det fungerer bare rigtig godt. Jeg synes, jeg har en fin throttle control på den. Så det fungerer godt. Og så det lækker det her med, at man kan styre spillet herfra. Så den er egentlig super godt tilfreds med. Yes. Det er de opgraderinger, jeg har lavet på den nu. Og nu tænker jeg lige, at den skal køre lidt. Jeg tænker, at vi skal ud og køre noget rigtig bane med den. Nu har vi lige testet, i dag med de her ting og lige justeret de her til. Så det sidder der, som jeg egentlig gerne vil have det. Så jeg tænker, at jeg skal ud, når vi kan køre noget bane, måske her i weekenden, hvis jeg er heldig, få kørt lidt bane med den og se, hvordan den egentlig klarer sig på banen, og se til, hvor meget skal vi have gjort videre der bag til ophænget, skal vi have gjort noget der, og hvor meget synes jeg, mangler af det her børstesystem kontra et Mamba X eller en Fusion. Ideelt set, så kunne jeg egentlig godt se mig, at jeg havde en Fusion 2300i, altså Fusion Pro 2300KV, den tror jeg har den sammensætning, jeg gerne vil have, plus at jeg er fri for det der. Så jeg egentlig bare har motoren der, og min modtager derom, og jeg kunne da rykke motoren herop, hvis det var. Så bliver det næsten ikke nemmere. Men lad os prøve at køre med det her et stykke tid, og så ser vi på ikke om, hvad hvor godt det egentlig kører. Det kører overraskende godt. Altså, den har alle de gode ting fra SX 10-2'eren, og de gode ting fra SX 10-3'eren. Så den kører bare rigtig lækker og velafbalanceret. Og som I kan se på det bivål, jeg lavede, så kører den også rigtig godt. Den kan ikke helt følge med en competition-bil, men det er sådan en mellemting mellem en trial og en competition-bil. Ja. Så jeg smider lige lidt video på her bagefter, så lige kan se, hvordan den kørte i dag, og ellers så går og kigger på min B-roll, der er næsten en halv times kørevideo fra den her i dag. Jeg takker mange gange for, at I følger med og kigger med, og subscriber her til kanalen, og så ses vi forhåbentlig snart derude. We'll be right back.
sådan.